har ikke taget min mikrofon. Sæt dig ned og tig stille. Ja, Hans Christian. Ja, Martin. Hvis vi havde været gift, så havde vi haft sølvbryllup for lang tid siden. Derfor så er der visse ting, man bliver nødt til at komme omkring i tale, når man har snart 30 års fødselsdag. Så er der nogle punkter, der er obligatorisk, man skal smide ind. Og man må ikke sige stille. Du må ikke bare sige stille. Hvis du er mere uartig, så er der skamkrog. Der er jo som sagt visse elementer, man skal ind omkring. Og en af elementerne, jeg tænker på, sære vaner. Sære vaner, det har vi alle sammen. Jeg kan ikke komme i tanke om, hvad fanden det er. Det ligner det jo ikke meget at blande mig, men nu har jeg jo fået styr på computeren. Men HK, nu er det jo sådan, at jeg har fundet noget ældre end dig jo. Og min hukommelse, den svigter også. Men jeg har hørt noget om, at du måske kan hjælpe os. Du er fra Sallands bror, du ved måske, hvad det drejer sig om det her. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg hensyder til. Er det en vane? Det er en sær vane. Det er ikke... Nu er det ikke nogen hemmelighed, når man ser på sådan et billede her, at alle, der kender min bror, ved, at min bror har altid set utrolig meget op til mig. Han har kopieret min musiksmag. Han har kopieret min charme. Jeg har sågar beviser for, at han altid har kopieret min tøjstil. Når man ser de her billeder på vi små, så kan man ikke lade være med at tænke på, hvor mange gange min bror og jeg har været hamrende uvenner. Og selv i dag, så mange år efter, diskuterer vi stadig, hvem der var skyld i det. Og jeg mener jo, det var min bror, der rendte efter mig og bankede mig. Han mener, at jeg var en provokerende møgeunge. Men nu tror jeg faktisk, det lykkedes mig at finde noget bevis for, at det ikke var min skyld. Du skal se den her. Hej Peter. Jeg er ked af, at jeg ikke kan komme til din fødselsdag, din 30-års fødselsdag, og drikke snaps med dig og fejre dig, men sådan skulle det være. Nu så vi også i sommer så lige tæt på din fødselsdag, og det var super hyggeligt og rigtig, rigtig fed dag, I var herinde og besøgte mig. Jeg er stadigvæk tøvmænd på en fødselsdag. Ja. Som det jo er til sådan nogle lejligheder, ikke? Så fortæller man jo gamle historier, gamle røverhistorier, hvordan tingene nu var i sin tid. Og for 20 år siden, jo, der kom jeg jo i jeres hjem, for jeg hjalp din mor med at gøre det rent, og med at sørge for, at tingene de støvsuge lidt efter de kære drenge og så videre, så videre. Og der kan jeg i hvert fald også huske, at jeg stod ind i jer, dig og Daniel på nogle tidspunkter. Hvad er du? Det var i starten af 90'erne, ikke? Så det har jo været 20 år siden. Og der var jo to livlige drenge, og jeg kan i hvert fald huske nogle, for jeg kan huske, at du havde nogle dyr inde på værelset, der lugtede sådan, ikke altid lige. Allerede dengang. Jeg tænkte da midt omkring dem, hvordan man kunne gøre et eller andet med de dyr, så var fri for at gøre rent efter dem, for de svinede os. Helvedes ting, kan jeg huske. Jeg kan også huske, når jeg gik og vaskede gulvet nede i stuen, så gang imellem, så hørte man nogle hyl og skrig op ovenfra, typisk Daniel, der skreg. Og nogle hurtige trin, og sådan en dør, der smækkede, og det var så dig, der løb væk fra Daniel, og bankede døren i, for at han skulle komme ind og få fat i dig. Og jeg kunne forestille mig, at det var fordi, du har givet ham køl eller et eller andet. I hvert fald så tænker jeg over, at jamen, du må faktisk have luret nogle tricks af op på det store gule hus i Fatanfront af flokken deroppe med, hvordan man egentlig, altså brødreforhold, hvordan det kan være, hvordan de store kan behandle de mindre, og hvordan man på den måde kan få en respekt for det hele. Men det kan vi altid snakke om en anden dag, Fælder. Jeg håber, du får en rigtig god fest, og så vil jeg sige skål, og god fest. Vi ses. Skål, Peter. Skål, Peter. Er det fritidskælderen? Undskyld, Når nu vi er ved alkoholen, så er det nærliggende at komme ind på HK og vores andres byliv. Og det kommer nok ikke bag på nogen, at noget af det har vi holdt i Prag. Og det har vi gjort 3 gange, og det har været fantastisk hver eneste gang.
Og når nu man er i Prag, og Martin og jeg, vi er ikke de store stifinder, vi bruger meget tid på kortet. Men den tid, vi bruger på at finde kortet frem, den tid, den bruger HK på at komme fra punkt A til punkt B. Så HK er en uvurderlig hjælp at have, når vi endelig er i Prag. En af de ting, HK han er god til i Prag, det er at føre sig frem som verdensmand. Også i Prag. Og når man nu er en stor verdensmand, så er det jo nærliggende, når man har sine 2 gode kammerater med, som på daværende tidspunkt var klippet helt skaldet, stille sig ind i midten og føre sig frem som en stor russisk mafioso, og råbe til højre og venstre og sige, nej, men det må I tage med folket. I må snakke med Martin, I må snakke med Morten, og det var sgu sådan set lige meget, hvor vi kom hen, så førte HK sig frem. På vores bekostning. Det kan godt være, der var ved at være øretæv i luften på nogle tidspunkter, men vi fik reddet problemerne hver gang. HK kan jo godt lide en drink indimellem. Og det præger måske ikke præget på billedet, men det er faktisk en 1,5 liters drink, det der. Og der tænker dørmændene jo, når HK kommer med sådan en, så skal vi da dele. Nej, den klarer HK selv, den der. Der får vi ikke med. Der får vi sgu ikke nogen aktier i, den der. Der er så mange sugerør. Det er sådan en super. Men som en stor verdensmand HK er, når vi er i Prag. Lige så lille kan han være, når vi er i Danmark. Når vi er i byen herhjemme, så er det ikke ham, der fører sig frem. Det er den pæne dreng. Han står over og hele tiden skal, jeg har styr på det, dreng. Jeg har styr på det. Lige indtil han har fået lidt for meget drik, så kan han jo godt blive lidt kærlig. Og nu ved jeg godt, det er sådan, at HK vil sidde og sige, nej, det passer ikke, det passer ikke. Det er aldrig mig, det er aldrig mig. Men for en gang skyld, HK, så er det mig, der har skoene på. Og jeg har researchet lidt, og det viser sig faktisk, at der er andre end mig, der har den samme mening af, at du faktisk tager fejl en gang med. Så derfor har jeg været ude. Derfor har jeg været ude og besøge en, som vil fortælle lidt om, hvordan du kan det. Her i 12 år, og i den tid, der har HK kommet her ofte. Jeg vil sige, at HK han er jo en af de meget, meget få gæster, hvor man virkelig ser frem til, når klokken bliver så mange, så han skal hjem igen. Jeg kan også sige, når man ser HK træde ind ad døren, så kan man lige så godt gå i kælderen for en ekstra sprut, for det man har på hylderne, det rækker jo ikke. Man kan også lige så godt begynde at skrue for musikken. Ellers så bliver hele værtshuset overdøvet af HK. Gennemtrængt i stemmen, må man sige. Og ja. Man kan også lige så godt begynde at advare de kvindelige gæster, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, at HK kan blive ret nærgående og grænsen til det utærlige overfor det. De dage, hvor han så har fået snaps, der skiller han ikke rigtig til køkkenet længere. Så. Men jeg har jo heldigvis nogle gode kollegaer i byens andre restaurationer her, som sætter gang i en sms-kæde, når der er så vi andre er advaret i god tid, så han skulle gå videre, så kan vi tage vores forholdsregel. Så ja, det var det, jeg havde at sige om HK. Skål! Nå, det her med at gå i byen og sådan ting, det er jo egentlig en lille brygdel af historien, kan man sige. Noget, der er tæt forbundet, en hårfin balance, det er jo det her glæde for fodbold. Glæde for fodbold, det er jo ikke, kommer sådan nogle overraskelser for nogen, der er samlet her, at HK er temmelig glad for FC København. Og hvad jeg sige, det har jo det har selvfølgelig betydet en del gode, store oplevelser, kan man sige, gennem livet. Nogle af de største oplevelser, jeg har personligt oplevet, det er en kamp, som jeg var heldig at overvære sammen med HK inde i parken i 2001 mod et snart Danmarksserie heroppe på Vestegnen og en pragtfuld fodboldspiller. Jeg kan sige, det er jo en lille del af det, som HK og jeg heldigvis har haft sammen. Man kan sige, med gennem det her sølvbryllupsliv, vi har haft, jamen der er det udviklet stille og roligt gennem tiden. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at i gang startede med Lego-klodser.
Lego, det har været en kæmpe stor del i HK's liv, og vender mange gange tilbage til det, og påstår, han synes, Så sent som i torsdags. Ser du Lego? HK, han mener jo stadig, at han vil finde den største glæde i hele verden til at finde de store kasser med. En passion, kan man sige, når vi har snakket Lego. Det er PlayStation, og her er en af de ofte tilfælde, hvor man kan se, at Christian han har tabt. Det har kostet adskillige joypad, når man tænker på hans lettere ildre temperament en gang imellem, når man har set nederlaget i øjnene, så har det fløjet igennem luften. Det der var sidste gang, jeg tabte, da jeg lindede på joypad, så kunne det ikke have en joypad nu om dagen koster 549 kroner, hvis der er nogen, der er i tvivl. Nej-drengen med sin fjernstyrede bil, det er ikke så forfærdeligt gammelt det billede, man kan se det fra 2005. Der leger Hans Christian stadigvæk med fjernstyrede biler. Netop dengang. Ja, den er jeg også med på. Der begyndte også omkring at få en forkærlighed for whisky. Det er jo ikke en hemmelighed, at det næste efter snaps og øl, men så en af hans store kærligheder, det er jo whisky, som han efterhånden er jo temmelig færm til den verden der. Den verden er lige så avanceret som rødvin. Så der er han godt på vej til at blive en ekspert på feltet. Når vi tænker på racerbilbilledet tilbage i 2005, det var så cirka også det omkring, hvor Hans Christian var begyndt at skrive sine små lærersko på Vordingborg Seminarie. Og ja, jeg kan kun gisne om, hvis du nogensinde havde taget dig sammen med Christian og fulgt med i undervisning, lavet dine opgaver og sådan ting, om du ikke var røget afsted med topkarakterer derfra, men nogen, der har badet sig på den måde igennem seminariet. Så hører jeg ikke mere, vel? Der er nogen, der har visket mig i ørerne. Det er ikke nogen, der til stadig i dag kan godt afsløre, som har sagt, at du er en kanon dygtig lærer. Og det er både værende kollegaer og elever. Og det har vi talt meget om, drengene, om det nu kunne have sin rigtighed. Så vi måtte ud og researche. Hej Håber, tillykke fødselsdag. Jeg mødte dig i 8. klasse, da du kom ind og overtog undervisning i en del fag. Og det var faktisk en fornøjelse. Du var en rigtig dygtig lærer. Du lærte os en masse gode ting, blandt andet at tænke selv. Det var jo pragtfuldt at komme til det. Så var du også en god lærer i den forstand, at du havde en fantastisk humor. Du formåede ligesom at få klassen til at grine af dig selv. Ja, det vil sige, at du formåede at få 24 elever til at grine af den 25. Jeg skulle blive med. Og der var ikke det, som han ikke blev kaldt i løbet af de der 2 år, vi nu havde som lærer. Men jeg tror nu også, at han griner meget af det. Det gør han i hvert fald nu, kan jeg så fortælle dig. Så du skal i hvert fald have tak for en masse, i hvert fald 2 gode år i Højland. Det var en fornøjelse. Og så skal du tak for den øl, jeg har måttet eksportere til dig. Det er jo pragtfuldt, jeg kan sige. Det skal du kun have en tak for, at du må lige se til igen. Stort tillykke med fødselsdagen endnu en gang, og jeg håber, du får en festlig dag med venner og familie. Er det godt, Håber? Insinueres det, at jeg mobber elever? Ja, det er lige det sagt. Du sagde det selv. Nu kan man sige det. Det er ret let at charmere og smøre elever til at sige gode ting om en. Bestik det måske endda. Det havde jo været bedre, hvis vi havde haft en tidligere chef eller nogen, som havde kommenteret på det her. Det er faktisk sjovt, at du er tidligere chef. Fordi nu er det sådan, mens de andre de har rodet lidt med computer, så har jeg været lidt rundt i byen. Og der støtter jeg faktisk en, der påstår, at han måske har kendt dig engang. Men... Nielsen, og jeg er skoleleder i Næstved Kommune, og jeg er blevet bedt om at sige noget omkring en fyr, der skulle hedde Hans Christian Bildring. Da jeg blev bedt om det, så tænkte jeg mig rigtig godt om, og siger, har jeg mødt en fyr, der hedder det? Det kan ikke være en, der har gjort stort indtryk på mig. Så da jeg sådan tænkte godt tilbage i min skolelederliv, så kom jeg i tanke om en lille splejset fyr, som i et med væggen.
fyr, som var meget tavs i plenum, og en fyr, som altid var bange for at sige sin mening. Det må være Hans Christian. Og i den tid, jeg arbejdede sammen med Hans Christian, har han kun haft nogle meget få mærkesager. Det var afskaffelse af kageklub, fordi det var sjovt at svine sin krop til med flødeskål. Det var afskaffelse af alt, hvad der hed alkohol, til skolens fester, fordi han mente, at det var en tilsvinelse af hans sublime krop. Så Hans Christian har på nogle ganske få områder gjort indtryk på mig. Så jeg har også tænkt, har der været noget personalemæssigt med Hans Christian. Og der mindes jeg kun, at han nogle ganske få gange har set lidt træt ud efter FCK-nederlag i Parken. Noget, som jo gået ham meget hårdt på sinde, når det lille københavnske klubhold ikke har klaret sig så godt, som han har håbet på. Ellers så vil jeg ønske Hans Christian rigtig meget tillykke med fødselsdagen. 30 år, det er ikke meget, Hans Christian. Det bliver forhåbentlig bedre med dig, når du bliver 40. Inden vi rejser os op og råber et trefold i leve for HK, så har vi noget, du skal se. Nu ved vi jo, at du boede i Gelsted, hvor du ikke har adgang til satellit til mere end det. Så jeg har optaget noget til det, du faktisk skal se. 조선중앙통신사 우리나라 정체인민이 조선대로 통수에서 늦게 기업에 창조해 나가는 백창시 전체 50여 20여 지하학 시험을 안전하게 성공적으로 진행했습니다. 개판에 의하여 진행된 지하학 시험은 방사능 유출과 같은 위험이 확인되었다. 핵시험은 이 진화를 진행된 것은 같은 적극력을 발휘해온 우리 군대와 인민에게 거대한 공과 축복을 안겨준 화변이다. 핵시험은 조선 반도와 대한민국을 수호하는 게 그바지하게 될 것이다.